Det er nu blevet endnu nemmere at planlægge din dag med Google Maps. Street View er en ny funktion i Google Maps, som kan gøre din hverdag mere underholdende. Du skal bare indtaste den adresse, du vil finde på Google Maps-siden, og så klikke på linket Street View. Så er du i gang. Forestil dig denne dag. Først skal du til din første basundervisningstime, men du har ingen idé om, hvordan bygningen ser ud. Nu kan du bruge Street View til at slå adressen op og se bygningen, så du slipper for at vandre forvildet rundt. Dernæst skal du møde en ven til frokost og skal derfor bruge en rutevejledning fra der, hvor du befinder dig. Hvad med at bruge Street View til at se en virtuel rute på gadeniveau? Du kan endda sende et link til caféen videre, så din ven kan finde den. Efter frokosten skal du hjem for at planlægge en weekendtur. Brug Street View til at gå på opdagelse i et nyt område, som du kunne tænke dig at besøge, finde et lækkert hotel eller kaste et blik på nogle interessante seværdigheder. Klik på Rapporter et problem for at anmelde upassende billedindhold. Street View er nu tilgængeligt i byer over hele Danmark. Dermed er det lige blevet super nemt at finde vigtige steder, udforske byer og planlægge din dag med Street View i Google Maps.